velkommen til min video. Lige nu, der står jeg inde på mit værelse til D'Angleterre. Jeg må heller lige se reklame, fordi jeg er inviteret her ind af Air Up og skal være her i nat. Og jeg bliver simpelthen allerede nødt til, at sådan lige inden jeg viser mit værelse, jeg bliver nødt til lige at lave sådan en lille mini storytime fra da jeg ankom. Mine ører er ved at krasse af. Jeg ved for det første ikke lige, hvad der er gået galt i kommunikationen, men da jeg tjekker ind, så var de meget sådan, du skulle være kommet i går, du havde 2 overnatninger. Undskyld, hvad? Det havde jeg så ikke lige fået med. Det ville jeg måske gerne vide, fordi jeg ville da ikke have noget imod at skulle bo på en D'Angleterre 2 nætter. Det er jo, hvad der kan ske. Sådan er det. Jeg tager stadigvæk gerne en nat. Ej, men altså, det er bare sådan virkelig fancy i forhold til, hvad jeg bare sådan lige er vant til, fordi så kunne jeg ikke finde min kuffert. Den havde de lige taget, så jeg var sådan, jeg gik op til værelset, og det tog mig en evighed at finde det. Da jeg så endelig finder det, så kommer der en, der arbejder på hotellet, gående med min kuffert. Ja, han var sådan, den er til dem, eller et eller andet. Altså sådan, de italesætter mig, de siger ikke du til mig, de siger vitterligt de. Eller sådan, vil de have, jeg lægger den i skabet for dem? Jeg var sådan, nej tak, du lægger den bare derovre, jeg skal alligevel splitte den ned lige om lidt. Altså, jeg er jo sådan lidt sønderjyde på det punkt, så jeg var sådan, nej, jeg splitter den ned lige om lidt. Og han var sådan, nå, okay. Når jeg også nede i receptionen, så siger de også sådan, fordi du skulle være kommet i går, så er din seng gjort klar til nat. Kunne du tænke dig, at vi gør den klar til dag? Og jeg var sådan, han snakkede engelsk, så jeg forstod ikke helt, hvad de mente. Så nu kan jeg godt se, når jeg kommer op, at sengen er gjort klar til, at jeg kan gå i seng. Den er ikke sådan ret. Anyways, ham der kommer med min kuffert, han var så sådan, kunne de tænke dem, at jeg lige viser dem rundt på deres værelse? Og jeg var sådan, det må du da godt, altså. Det er et lækkert værelse, det er ikke det, men det er ikke, fordi det er sådan kæmpe, kæmpe stort. Så jeg var sådan, jamen det kan du da godt, agtigt. Så han viser mig lige de forskellige ting, og hvis jeg skal have vasket tøj, ser jeg bare til, og så siger han til mig, tror du det, jeg synes, der var sådan det sygeste. Mange af tingene var syge, men så var han sådan, ja, og så er der en pillow menu, altså en pudemenu, og jeg var sådan lidt, ja. Det er, hvis de ikke er tilfreds med deres pude, så kan de bestille en ny pude. Hvad? Så fancy er jeg ikke, altså jeg skal bare bruge en pude. Ej, jeg synes, det er så sindssygt, og jeg er så taknemmelig for at være her. Altså, jeg er sådan i chok, så jeg tænker også lige, at jeg hellere må vise mit værelse. Her bor jeg. Og her kommer man så ind. Det første, man ser lige, når man kommer ind, det er selvfølgelig sengen, som ikke er ret. I kan se, deroppe ligger det der. Jeg overvejer faktisk lige at prøve at redde den selv. Man kommer ind her og ser den store, lækre seng, jeg glæder mig til bare at flyde ud i. Det er jo så de her puder, som jeg kan... som jeg kan forny af, hvis de ikke er gode nok. What the actual fuck? Og så herovre til venstre, så er der sådan... Det ser faktisk lidt rodet ud nu, hvor jeg kigger på det. Der står nogle kager og noget frugt. Det er da meget lækkert. Så var der kaffe på husets regning, sagde han. Det skal jeg da i hvert fald bede om. Et art piece, måske ikke det smukkeste. Så er der en lille goodie bag, den glæder mig til at kigge i. Hello, hello. Herover er skabet, så... Og der ligger flere puder derovre, men hvor jeg kan få renset tøj og sådan noget. Ej, der er pusser! Yes! Dem skal jeg have ud. I need this. Jeg tror faktisk, jeg har haft sådan nogle her engang, for jeg engang lavede en kampagne inde på D'Angleterre. Herinde er mit badeværelse, så det er kæmpestort. Altså virkelig fint. Wow, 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 wow. Hair shampoo, body wash, lotion. Among cover! Fuck, den skal jeg bare tøffe rundt i. Her er så fint. Så nu redder jeg den lige selv. For jeg vil gerne have et pænt billede. Altså, man kan sikkert godt skrive til dem og bede dem om at komme og gøre det, men altså... I'm a young woman, jeg kan sgu godt selv redde min seng. Ej, okay, det her det bliver godt nok ikke særlig pænt. I'm so good. Altså, lige en lille pude. Sådan der. Det er jo ikke hver dag, man er på D'Angleterre, så det bliver jo nødt til at blive dokumenteret. Det er trods alt Air Up, jeg er her med, så nu skal jeg lige se, hvad de har skrevet. Welcome to Copenhagen. We hope that you're excited for our event. Here's a little goodie bag. En mere tømmeren, han ville jo vildt gerne også have en, hvis jeg har set en af mine tidligere videoer. Så det her, det er jo helt perfekt, så kan han få en lakrids. Og en hel masse smage. Den her cola, den er røvlækker. Ansigtsmaske. Digital detox. Så er det sådan nogle kort 100 ting, man vist kan lave, i stedet for at være på sin telefon. Det bliver lidt svært. Børste til hovedbunden. Håndcreme. Ej, der er bare sindssygt mange smage med. Jeg er bange for at blive ramt i hovedet. Jeg er også pisse tørstig. Det gør jeg lige ud og fylder noget vand i. Hvis I ikke ved, hvad de her er op er, så er det en vandflaske, hvor at man ligesom får smag ved hjælp af duft. Så det vil sige, at du drikker hele tiden kun vand, men det smager som noget andet, fordi man dufter sig til det. Og det er der, de her små pots kommer ind. Dem putter man bare på det her hoved. Sådan der, så aktiverer du smagen ved lige at hive den grå op her. Sådan her ser alle de små snacks ud, så dem har jeg selvfølgelig tænkt mig at spise. Altså overvej det lige. Det her, det bliver en taste test. Stop.
er god. Jeg troede, der var chokolade i, der er ikke. Der er nødder i. Det sidste, der er tilbage, det ligner en lille flødebolle. Ikke flødeskum, der er inde i. Det er sådan noget creme-agtigt. Så jeg tænker, at nu for dem, der aldrig kommer til at opleve dangleterre, nu kigger vi lige i deres menu. Jeg har lige lavet en kop kaffe. Den var jo på huset. Mums. Skal jeg vide, om der er noget mælk? For satan. Nu har jeg tabt den der, baby. Hvordan kan sådan en mælk her bare ligge uden at skulle være på køl? Det fatter jeg jo ikke. Anyways, her kan man få noget massage. 3.000 kroner. Det skal jeg ikke have. Jeg havde overvejet at bestille noget room service. Jeg havde overvejet de her tærter. Det koster kun 90 kroner. Det synes jeg faktisk er meget fint. En Caesar salat til 195. Det er faktisk okay. Jeg burde gøre mig klar nu. Jeg har lige skrevet med Melissa Benson. Hun er her også. Så vi skal følges ned til event. Højst sandsynligt også sammen med Anna Briang. That's also here. Så nu skal jeg lige lægge noget makeup. Jeg tror jo, ham der arbejdede, han var lidt chok over mig, fordi jeg var sådan der, ah nej, bare stille min kuffert, jeg splitter den alligevel lige om lidt. Han var sådan, wow, okay. Min kuffert er gået i stikker. Ah! Jeg har lige inviteret tømmeren forbi, han kommer senere. Så kommer han lige 2 timers tid. Bare lige at sige hej. Og så skal jeg sove her alene i aften. Jeg skal lægge min makeup nu. Jeg kan mærke, at jeg er sådan lidt ærgerlig over, at jeg ikke vidste, at jeg måtte være kommet i går. Det havde jo været sindssygt, at jeg har haft en ekstra nat på dangleterre, så ville jeg jo gerne have delt natten med nogen. Sådan er det. Man skal ikke græde over spildt mælk. Hihi. Jeg har nemlig lige spildt mælk over det hele. Jeg tænker lige, at jeg lægger min makeup, og det kan I se inde på TikTok, der har lavet en Get Ready With Me, hvor jeg taler lidt mere om hotellet. Jeg er blevet klar til, at vi skal til event nu. Jeg har lige skiftet til noget andet tøj i stedet for min fucking joggingbukser. Nej, hvad fanden hedder det? Så ready or not, here I come. Altså en ret funky nøgle. Det ligner bare, der er sprunget en bombe her. Altså prøv lige at se, hvor fint det er. Jeg er meget stille. Jeg kan godt tage et flot billede. Jeg er lidt spændt på at se, om der er andre danskere her. Wow. Flot. Jeg har lige fundet de andre piger, og vi er lige kommet ind i det lokale, vi skal være i. Det hedder Balthazar. Det er en bar, der sådan er tilkoblet dangleterre. Jeg har været her én gang før, og altså sådan overvejelig i baggrunden herinde. Her er vanvittigt smukt. Anna, hun er ikke kommet endnu. Jeg ved ikke, hun er lidt... Der var nogle problemer med hendes tog eller sådan. Men jeg har lige fået at vide, at vi er 3-4 stykker fra Danmark, Sverige, Norge og Finland. Det tror man siger, at vi er i Spanien bagefter. Jeg har lige spurgt Melissa, hvordan hun var. De andre piger er også kommet nu. Hello! De har åbenbart også en flaske i sort. Den synes jeg er ret fed. Jeg har kun dem der i sølv. Nej, og den der monster. Den er stor, den, ikke? Ja, det er en kæmpe udgave, føler jeg. Ja, det er til mættene. Det er en helt agurk. Au, au, det er mig over. Hvad har det? Lige nu der er der sådan en cocktail. Der er cocktailkursus, og Anna og jeg er på hold sammen. Okay, winning team. Yes. Jeg kan ikke fucking op. Smash! Det er chancen på at tage en bid af chili. Ej, 1-10. Okay, hvad er chancen for, at du tager en bid af den der chili? Ej, der er slet ikke. Det er fra 1-100. Okay. 3, 2, 1, 24. Fucking random, det må også komme på. Ja, det skal. Hvorfor er det så svært? Fuck, den er kold. Og så skal vi have cucumber. That's pretty. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg laver. Wow. Det her er Melissa. Put it for. Thank you. When can we taste it? Just drink it. Okay. Just drink it. Jeg har lige fået kortvarigt besøg af tømmeren. Og vi skal lige ned og tjekke spaen ud nu. Det, altså sådan, jeg har faktisk ikke særlig lang tid. Men man bliver nødt til at lige prøve den nu, når man er her. So let's do it! Okay, jeg har gjort mig klar til middag. Så nu kan jeg gerne have taget nogle pictures. Jeg kan ikke finde ud af, om det er klamt eller godt. Synes du, det er godt? Ja, det er meget godt. Jeg hænger lidt bedre. Okay, det duer ikke. Hvad
hvorfor er det også lige, at min telefon den ikke kan finde ud af at tage 0,5 billeder mere? Det her, det er blevet outfittet. Jeg følte ikke før, at jeg skulle være sådan fin, så nu er jeg blevet sådan lidt mere rå, føler jeg selv. Så... Så nu forlader han mig, og jeg skal ud og spise på en Michelin-restaurant. Det kan jeg jo ikke forstå. Han skal have hjemmelavet pizza, og jeg skal ind på noget, der hedder Formel B. Jeg vil forresten lige, hvad jeg har gjort med mit hår. Det er sådan lidt anderledes end alle plejer. Alle er ved at være klar. Ui, Anna er kommet. Hello. Nu skal vi ud og spise. Virkelig pæne dem her. Synes du? Ja. Tak. Det de er bare fra Bershka. Også kaldet en vild turbot i danske natur. Det er godt, godt gengivet. Vi har været på restauranten i flere timer. Jeg føler, jeg har prøvet at filme med den. Okay, men nu er der kommet den sidste dessert, og Anna hun overvejer. Skal du have det? Jeg er lidt bange for, at den ikke bliver blomstret. Ej, jeg tror ikke, den ikke blomstret. Tror vi det? Tror vi, den ikke blomstret overfor? Prøv. Try it. Ikke en ikke blomstret. Okay, vi er lige kommet tilbage på hotellet, og de andre piger fortalte, at om aftenen, så gør de ens værelse klar her på hotellet, til man kan sove i det. Og jeg var sådan lidt, fuck, jeg håber fandme bare ikke, de har været inde på mit værelse, fordi at alle mine ting er eksploderet overalt. Og nu hænger der et skilt på min dør. Og de har heldigvis skrevet, at de ikke er kommet herind, så det er meget dejligt. Altså, se lige. Bare sådan tømmerens badebukser. Og hans underbukser, what the fuck. Mine ting er eksploderet her. Her er ting eksploderet. Mit makeup er overalt. Altså, jeg er bare sådan, det er jo ikke værdigt, at folk skal komme herind og rydde op i det. Og det var faktisk lidt en fejl, jeg havde trykket, at de ikke måtte komme. Jeg havde bare prøvet at trykke på den her, der står, do not disturb. Men det kunne jo aldrig have været bedre, at jeg trykkede på det. Anyways, jeg er lige kommet tilbage og har været på Michelin-restaurant for første gang i hele mit liv. Og jeg må bare sige, hele det her event har været det mest sindssyge, jeg nogensinde har oplevet. Nu er folk jo også fløjet ind fra Sverige, Norge og Finland, så det er jo selvfølgelig ekstra vildt for dem at have fået to nætter på D'Angleterre. Jeg er bare så taknemmelig for at have fået lov til at overnatte på D'Angleterre og være på en Michelin-restaurant. Altså sådan, what is life? Altså det her, det overgår alle events, jeg nogensinde har været til. Og så er det ovenikøbet med et mega nice brand, så det er sådan, det gør det selvfølgelig ekstra fedt, at det er noget, man også synes er fedt. Klokken den er 10 minutter i 11. Nu glæder jeg mig bare til, at jeg skal hoppe lige ned i den her seng. Altså i morgen har vi aftalt alle pigerne, men at vi spiser morgenmad samtidig. Ej, I skal lige se. Jeg er ikke en nattøjspige, men jeg har fået noget nattøj, jeg har taget med. Som noget af det eneste, der ligger i min kuffert. Det er noget, jeg har fået fra Hey. Okay, jeg ved faktisk ikke, hvordan jeg har det med det her. Jeg synes faktisk lidt, at jeg tager noget nattøj på. Men look at this. How cute! Hvad synes I om mit hår, jeg har haft her til aften? Is it cute or not cute? Det er sådan noget, jeg aldrig nogensinde har. Så tænker jeg, at jeg går i seng, og så ses vi i morgen tidlig. Surprise, I'm back. Jeg har faktisk lige brugt 10 minutter på at rydde hele værelset op og stille alt rart, fordi at så skal jeg ikke gøre det i morgen tidlig. Og det værste, jeg ved, det er jo at vågne op til rod. Så legnet alle sko op, vasketøj. I vores goodie bag var der en ansigtsmaske, så den skal jeg have på nu. Gud, morgen. Jeg har lidt travlt. Fordi gæt hvem, der foreslog pigerne, at vi skulle spise morgenmad sammen kl. 9:15. Nej. Er jeg klar? Nej. Jeg besluttede mig lidt spontant for at løbe i bad. Så jeg skal være dernede om 3 minutter. Jeg gad godt lige have haft taget smykker og sådan noget på først. But not today, maybe. For jeg var også sådan lidt, skal jeg bare vente med at gå i bad, indtil jeg kommer hjem? Og jeg er sådan der, hell nah. Jeg er jo der, jeg skal fucking i bad her. Ja. Nu er jeg faktisk næsten ved at være der. Jeg har aldrig været så hurtig i mit liv. Okay, jeg er klar. Jeg ser jo så træt ud, at det er fuldstændig vanvittigt. Her er buffeten, og jeg er jo simpelthen så spændt på at se, hvad det er. Der er chokopops. Og masser af juice. Æg og pølser. Oh my god, det her er lækkert. Ej, og ost, det er jo seriøst det bedste, jeg ved. Jeg skal bare spise halvdelen af den der. Også det der, det ser da også sindssygt ud. Skal man så spise den der? Ja, så tager du lige hakker. Ej, det skal jeg prøve. Jamen, det er jo totalt ASMR. ASMR. Ja, det kunne godt være. Og det her er det endte med at være det, som jeg tog. Jeg føler, jeg kunne slet ikke finde ud af, hvad jeg ville have. Jeg føler lidt, jeg har fortrudt den der, men så tænker jeg at gå 5 gange endnu. Jeg er glad.
Jeg har bare ligget og hygget mig her den sidste times tid. Morgenmaden var fuldstændig fantastisk, og jeg fik seriøst ikke et eneste billede af morgenmaden. Luksusproblem, altså. Det er altså det, som jeg synes, der er det fedeste på et hotel. Det er seriøst morgenmadsbuffeten. Jeg elsker buffet. Men jeg blev sådan helt sådan... Fordi jeg bare spiste så sindssygt meget, så nu er det faktisk tid til, at jeg skal tjekke ud. Vi skulle tjekke ud kl. 12. Det er sent at tjekke ud, og jeg er blevet her til last minute. Klokken den er lige nu 11.52. Ej, men faktisk også ellers jeg kommer afsted. Jeg begyndte lige at se det nye program med Rikke Jørgensen, fordi det synes jeg har lyder ret spændende. Nu er mit tid på Dagletær slut. Overvej, jeg kunne have haft 2 nætter her. Men jeg har haft en fantastisk nat, og det sætter jeg så meget pris på. Jeg håber, I har synes, det har været hyggeligt at følge med. Hvis I har set med hertil, så må jeg sindssygt gerne lige kommentere og skrive, om I nogensinde har været på Dagletær, eller ej. Det vil jeg vildt gerne vide. Ellers tænker jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej!